Så og velkommen til den her video. I dag der kører vi på go-kart igen, eller mooncar hellere. Men vi skal lige køre lidt væk fra de her biler her, så I ikke kan kigge på alle de nummerplader, som der er her. Der er ikke nogen videre BC eller noget. Så ja, men lige så her jeg kommer til at køre. Du kan se, der er bremser det hele. Så kører vi bare sådan her. Eller det kan I se, det er jo alle sammen ser med. Alle sammen ser med, håber jeg det. Men det der med Chile-videoen, ikke også? Det skal vi nok finde ud af. Det er bare ikke lige nu. Finde ud af det. Satans lille sparkbølle. Men ellers, så jeg tror det bliver i morgen, at jeg filmer lidt med chili. Så, men jeg håber, I kan høre mig, for der bliver ret meget, når jeg kører på den her. Så, ja. Sådan. Den kører ret hurtigt, synes jeg i hvert fald selv. Så når man rent faktisk træder hårdt nok, så kan jeg godt køre hurtigt. Så. Hej. Det er mine hænder, de er helt blå. Jeg er grønne. Det er fordi, jeg har været lidt... Der er sådan en tusch, jeg er splittet ad herovre. Fordi at se, om jeg kan farve noget harpiks hedder det vist. Men ja, det bliver ikke nogen lang video i dag. Fordi at, I ved godt det der med at skal have plads nok til det hele. Det har jeg ikke, hvis jeg også skal til det i en lang video i dag. Men ja, det var lige hurtigt, så jeg lige kunne se. Men det bliver en dag, så finder jeg en dag, hvor vi kan køre rigtig hurtigt på den her. Så, men tak fordi I gad at se med. Vi ses i næste video.